Hvad så der, Nensers? Velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen spille noget Fortnite. Og jeg ved godt, det er længe siden, vi har ikke tænkt mig at snakke om det. Lige i dag. Fordi det har jeg gjort rigtig meget gange. Jeg tror faktisk, det er et år siden, jeg sidst lavede en... Den første Fortnite-video, jeg lavede. Det er præcis et år siden. Tror jeg, det var her i november, jeg lavede den. Jeg ved ikke, hvilken dato det er. Men nu må vi se, hvor meget jeg har improved. In my Fortnite game. Ja. Vi første forsøg, jeg prøver det, så jeg tror jeg skulle ikke have regnet med venner. Jeg har bare tænkt mig at optage, indtil jeg får et Victory Royale. Men jeg kan lige give lidt info om jul. Ja. Hvad jeg kommer til at gøre til jul. Det, jeg gør simpelthen det, at hvert år, der har jeg lavet en kalender, ikke også? Sidste år, der lavede en adventskalender, det kan man til at gå i år. Regner jeg med, medmindre jeg bliver for loven. Hvis jeg bliver for loven, så tænker jeg, at jeg laver en julevideo om et eller andet, selv, jeg lige har i et eller andet, jeg ved det ikke. Jeg tager den over. Ellers så ved jeg sgu ikke. Jeg havde virkelig de der svømmebjælder, jeg glæder mig sgu til at fordre en masse tid. Hvor er det sørgeligt, det er så tæt på. Det er en Jimmy, men ham kan jeg vist godt flække. Jeg gider lige få gas, som vi er. Er det en zombie, mand? Det der havde vi zombie. Det er virkelig det, jeg havde zombier. Lad os lige gøre sådan her, så vi husker, at der er Rift og Med, det er deroppe med pladser. Lad os bare tage til mig, hvor vi tager Med til. Fordi hvis det er, vi glemmer det, så... Nej. Jeg tænker lige på prank om her. Har man prank også? Det er et mindre mål. Sidst. Han har aldrig dog. Ej, det gør ikke det der. Vigtigt. Nu er det bare, min mund, den går sådan her. Men det er fordi, jeg fucking, tøjer der. Ja, det går rød. Godt, jeg tog medkæde med, ellers så jeg sgu at, stående. Dog kills. Det er fandme, jeg ringer lige nu, men nu må prøve. Kan jeg komme ud? Tak. I take space crystals. Jeg bliver dræbt, du hører den. Give at me Fortnite, ikke lægge det så meget lige nu. Boom. Læg dig, mand. Fucking... Go to... Det giver snakket. Jeg tror, når den kommer op på YouTube, så er det med Save Life 1. Jeg synes faktisk, jeg ved godt games ud. Jeg ved godt, jeg kun har 3 kills. Det er ikke særlig meget, men... Altså... Jeg føler bare, jeg har fucking godt loot i noget. Jeg kunne godt forestille mig, at jeg kom langt. Det ser også lidt ind i games. Fuck, hvad er det? Det er noget, ja.
Det er han. Hører de det? The fuck? Jeg sad bare kæmpe med den der husæk, og så gik lige tilbage igen. Men... What the fuck? Hvad fanden var det? Hvad synes du egentlig det? Det var nøje om der. Det tror du noget med... This one to do. Okay. Så i camper har jeg ved godt, det er du lægger, men jeg ved, andre skal bare lige til zonen der, når jeg ved mig. Jeg lige løber hele Louise til rundt, så skal jeg bare lige tilbage op her. Nej, nu går jeg. Venter bare lige. Jeg ved godt, jeg lægger. Ej, ugly ass. Fuck! Der ser du mig nok ikke. Og så ved jeg, der er to herovre i hvert fald. Og så kan jeg jo... Okay, fedt. Så kan jeg jo se, om jeg kan flække kameraet. Billedet. Det ligger herfra. Lige indtil han piker. Der var kraften min. Det er søvig, haha. Okay. Oh my god, det er søvig. Okay, nu findes du søvig, men det er sgu bare lidt sjovt. Jeg synes, det var lidt sjovt at kigge på. Jeg går bare lige og looter hurtigt. Jeg håber, det er okay. Tak, fint. Jeg holder lige øje med at trampe her. Kunne det være, der kommer ind til mig i? Så jeg lige kan flække ind. Jeg kan sgu ikke rigtig se, hvad jeg gør lige nu. De andre er sikkert virkelig, at jeg tror, at de er pisse her. Det er der. Så vi kan holde med dig, ikke også? Så er jeg fra. Jeg håber i hvert fald... Oh. Der var en kiste der. Nu venter bare, så det kommer. Kun 3 tilbage, 4 kills. Hvad er spændt? Det er jo jeg vender det her. Oh, hello, yeah! Fuck. Langt den anden. De er begge to deroppe, og det er fedt. Det var fedt. Nå, det var min Fortnite-video, jeg var fucking tæt på Fortnite, ja, whatever. Det var det, jeg håber vi ses, see you later, alligators, hej hej.